Jakob, 2-0 sejr. Det er sæsonens første hjemmebane sejr. Et clean sheet. Hvordan ser du kampen? Ej, jeg er bare skide glad lige nu. Altså, det er pisse fedt sidste kamp her på det her stadion, og det kommer vi også til at savne. Men pisse fedt at give os selv og fansene den her sejr. Det var fuldt fortjent, synes jeg, efter spil og chancer. Og bare er sindssygt glad lige nu. Det er fedt. I spiller en god kamp. Hvad skal I arbejde videre på hen over vinteren? Vi skal jo blive, hvad kan sige, vi skal blive lidt mere farlige foran kassen, og vi skal sparke de muligheder ind, vi har, fordi vi har også nogle første halvleje, som vi skal blive til mål. Så det skal vi være endnu bedre til. Jeg synes egentlig, vi har forsvaret langt hen ad vejen godt, og har haft nogle enkelte kampe, hvor vi så har tabt stort, og det er det, der gør, at målscoringen har været så, eller ikke er så god, men vi skal bare bygge videre på det her. Nu har vi haft 3-4 gode præstationer i træk. Det er ikke point ind til i dag, og det var bare fedt, at det ligesom fulgte med i dag på en god præstation igen. Fedt. Tusind tak.